og velkommen til min anden video. Inden jeg går i gang, så vil jeg altså meget gerne lige sige tusind tak for al den feedback og de dejlige kommentarer, jeg har fået på min første video, Drop Slankekur, som jeg sendte ud her for 14 dages tid siden. Jeg er helt overvældet over, hvor mange der faktisk har reageret på det, hvor mange der har fået noget ud af det, og hvor mange der egentlig har meldt sig på min inspirationsmailsliste derefter. Tusind tak, har jeg bare at sige. Jeg håber, I vil få lige så meget ud af den her video. Den her video, den handler om et emne, som jeg synes er utrolig vigtigt. Og det er også et emne, som jeg får rigtig mange spørgsmål omkring. Og det emne, det er motivation. Rigtig mange spørger mig, hvordan holder jeg motivationen kørende? Altså, jeg har fundet ud af, at jeg gerne vil tabe mig, men jeg har simpelthen så svært ved at holde motivationen. Hvordan gør jeg det? Og jeg har tænkt rigtig meget over den, fordi der findes jo et hav af, af måder, man kan motivere sig selv på. Det, der egentlig fascinerer mig, det er, jamen, hvordan kan man undgå, at man hele tiden skal forny den her motivation, at man hele tiden skal starte forfra med at finde motivationen til at nå det her mål. Og det er jo så lige nøjagtigt det, som den her video den handler om. Det er, hvordan kan du få så meget motivation, som til, at du ikke hele tiden skal til at trække det op af dig selv, sådan at det kommer lidt nemmere. Og mit svar til det er, jamen altså, det gør du ved at sætte et inspirerende mål. Rigtig mange kommer ind til mig og siger, jeg vil gerne tabe mig 10 kilo, eller 20 kilo, eller hvad det nu er, eller 40 kilo, eller jeg vil gerne veje 60 kilo, og jeg vil selvfølgelig også gerne holde vægten derefter. Det er også et rigtig fint mål, fordi det er dejligt konkret. Udfordringen her er bare, at det er jo ikke særlig inspirerende. Altså, hvad er der spændende ved at tabe sig 10 kilo? Det ville jo være noget andet, hvis nu jeg var sådan en coach, der hjalp folk med at planlægge en kæmpe stor rejse, eller en jordomrejse, eller sådan et eller andet. Fordi det mål i sig selv, som de kom ind til mig med, ville jo være så spændende, at det ikke ville være så forfærdeligt svært at motivere folk til det. Det er det jo så tit her, når nu jeg arbejder med vægttab og slankning, og det at holde den slanke linje og få et normalt forhold til mad. Det forbinder folk jo med mange forskellige negative ting. Mange har allerede prøvet at tabe sig op til flere gange og er faldet tilbage, eller måske er taget endnu mere på end det de startede med. Så det i sig selv kan jo være ret demotiverende. Fidusen, den ligger i at finde ud af, jamen hvad tror du det vil give dig? Hvad vil du få ud af at tabe de her 10 kilo? Eller at veje 60 kilo, eller hvad det nu er, du egentlig forestiller dig, du gerne vil. Hvad er det for en følelse, du gerne vil opnå? Vil du gerne føle dig lækker? Vil du gerne have mere selvtillid, selvværd? Eller er det noget konkret, du gerne vil opnå? Tror du, at du vil få nemmere ved at få en kæreste, hvis du tabte dig 10 kilo? Handler det om, at du kan føle dig godt tilpas i et par skinny jeans? Handler det om, at du gerne vil føle dig mere sund? Hvad handler det egentlig om? Hvad tror du, det vil give dig at tabe de her 10 kilo? Og blive så konkret som muligt, og prøve virkelig at forestille dig, hvordan dit liv ville se ud, hvis du havde tabt dig de her 10 kilo. Og så gå efter det mål, i stedet for at sige, at jeg vil gerne tabe mig 10 kilo. Der ligger jo ingen positiv energi overhovedet i at sige, at jeg vil gerne tabe mig 10 kilo. Det gør det i hvert fald for de færreste. Så find ud af det. Det er det hele det drejer sig om. Og når du først har svaret på det, så vil det her med motivation være meget nemmere. Og netop fordi, at jeg ved, at det her, det er jo ikke, altså jeg kan jo nemt sidde her og sige, finde ud af det, men hvordan gør man lige det, ikke? Så har jeg faktisk udviklet en øvelse, som vejleder dig igennem nogle spørgsmål, som vil bringe dig tættere på svaret, altså som simpelthen vil give dig svaret til sidst, til hvad er det lige nøjagtigt, der kunne være din drivkraft, hvad er det for en større mål, som du egentlig gerne vil opnå.
Og den øvelse, den giver jeg dig gratis i min næste inspirationsmail, som kommer den 22. juni. Det er næste onsdag, altså onsdag i næste uge, 22. juni. Der sender jeg min næste inspirationsmail ud, og der vil du altså få en øvelse i, hvordan du virkelig kan finde frem til det mål, eller den vision, eller hvad du vil kalde det, som er hele din drivkraft. Og så vil det altså være meget nemmere for dig at gå efter at tabe de her 10 kilo, eller hvad det nu er, du gerne vil tabe dig. Så hvis ikke allerede du er på min nyhedsmailsliste, eller min inspirationsmailsliste, som det jo hedder, så gå ind på min hjemmeside, nowenever.dk, og meld dig på i boksen til højre på siden. Vær opmærksom på, at du skal bekræfte en mail, som kommer med det samme, når du har tilmeldt dig. Hvis du ikke lige får den, så kan det være, at den hænger i dit spamfilter, så gå lige ind og tjek det. Og ellers læg en kommentar til mig på min hjemmeside, eller på min Facebook-side for eksempel, eller smid mig en mail, hvis du har nogle spørgsmål, eller hvis du har nogle kommentarer, eller hvis du har nogle input til, hvad du kunne tænke dig at høre lidt mere omkring. Det vil jeg faktisk rigtig, rigtig gerne opfordre dig til at gøre. Så jeg håber selvfølgelig at høre fra dig. Jeg håber også, at du har fået noget ud af den her video. Og jamen, så ses vi jo igen meget, meget snart. I må have det rigtig godt indtil da. Hej igen.